Det er ikke lige så mange spændte ting, der er i det bord. Men det er bare vigtigt, når vi sådan lige skærer vores fokus ind på det der, at man som sidste gang, efter krydset, har to muligheder. Eller tre faktisk. Første skridt, man tror tre på skud, indspillet, og kun efter indspillet kan man blive lov til zonen. Men det er bare, at de her går på her, så kan man tage den anden. Så indspillet skridten, arbejdsrummet og det eneste, man kommer over. Vi skal bare prøve fire hold, hvis vi bliver til at gøre og kom ned bare, vi har sig ned. Du er ikke nogen af arbejder med. Sådan, yes. Thank you.
Yes. Vi har nu en forskning. Det kunne være en af jer, der var indenfor. Har man stillet ret med den her? Nej, den var der ret med den her. Ja, det var godt. Du er stadig her. Du vil snakke her. En af jer tror jeg, at vi er inde over... Hvad er godt? Det er, når vi gør det her. Vi arbejder også meget. Det skal lige have et højt gang nu. På din måde. Okay? Gå rundt ned på pakken. Hvis du kommer bare ud, spiller ikke noget ind. Du må ikke skænge ikke ud, okay? Det er den aften, så har du langt til ud. Hvis du vurderer, at den hænger så meget for dig, at det giver mening at støtte bakkurset, så gør du det. De får jeg to ikke så mange som før, men skabt nu. Arbejder med at komme ind i deres stil. Hvis ikke en familie er sagt, så er der arbejdet med en teknik igen nu. Du kan lade en bold op til en bank, der kommer løbet ned i ydelsen nu. Og så arbejder vi med ydelsesatsningen. Så vi har det dæmme brud, vi har det venstre i ydelsesat. Så jeg spiller arbejde med at arbejde på banken ind, så langt ind på andre som nu. Så er det god ydelsesat. Det er det, vi arbejder med. Så skal vi bare skifte i siden. Okay? Er det for at arbejde med den her? Jo, så skal vi bare arbejde. Vi får bare ikke noget arbejde. Ja, hvordan går det med din kamera? Yes, sidst, før. Ja. Yes, du kører også ud, før. Men det kan jeg få det. Yes, hvor er det? Der er bare til at løbe, der kommer bare til. Hvis du får det op, hvis ikke du mener, at der er bare til, så giver jeg bare til, så kan jeg bare, det vil vi gerne have. Det er for at sælge noget, hvis du skal sige. Ja, nu skal vi gå ud, så kan jeg få det nu. Du kan gøre det. Du skal have en tager og en tager. Yes. Gør. Og der er det. Yes. Ja, det er det. Det er det. Tak for at tage hånden bak. Tak. Skal komme så højt bak. Du skal have en gennembrud. Ud af. Hvis to er kommet med, så har jeg næsten sådan noget løs. Det er to måneder her. Ikke? Gør. Først bak. Du sidder. Ja. Ja, det er det. Yes.
Det var ham, der var på kommentarer, eller inden i første måde, eller hvis man kendte det. Og der har også været, at der var
i dag. Men jeg oplever egentlig, at alle øvelser... Ja, vi siger tak til Nikolaj for at sidde her.